så er de fleste af os ved at være tilbage fra ferien af. Og hvis du allerede nu sidder og tænker på, det kribler lidt for at komme ud og rejse igen, så kan du tage med os afsted til Paris her i september. Og vi har faktisk lavet et helt kinderæg til dig, der består af hele 3 gode ting. For det første, så skal vi den 15. september rundt og se alle de fede butikker i Paris. Vi laver en guided tour, hvor vi både skal på Champs-Élysées og se de store flagship stores. Vi skal også over i Marais, som er lidt Vesterbro-agtigt, og se de små, spændende, skæve koncepter. Masser af digital integration, big box butikker og alt muligt andet. Rigtig meget inspiration. Udover det, så skal vi faktisk i 3 dage bagefter til verdens største retail-event, som jeg har været til 11 år i New York, som nu er flyttet til Paris for første gang nogensinde i Europa. Så det bliver 3 dage spækket med inspiration og masser af spændende taler. Så der er rig mulighed for at i hvert fald få masser på bloggen, som man kan tage med hjem i sin egen forretning. Og så den tredje ting, det er masser af netværk. Vi har allerede en skøn gruppe af retailere, som skal med os hele vejen igennem. Så hvis du vil have noget netværk også, og du har lyst på at få lidt luft under vingerne allerede her i september, og et lille kinderæg med 3 gode ting, så tag med os til Paris her den 15. til 18. september. Jeg håber, vi ses dernede, og så er der jo bare tilbage at sige, à bientôt, au revoir.